de er herfra. Tænker på, hvad der er dernede. Det er småting, det er her. Hvor skulle de stå der? Og det er varmt, ikke? Han lige stå der. Det er varmt. Lige når du kommer ind i det der. Peter brændte i munden. Lige derhen igen. Hold lige igen. Ja, prøv lige at holde den her sko. Ja, prøv. Prøv lige at holde den sten her, ikke? Det er ikke den dårlige side, vi gør. Nej, vi kan godt stå i det side. Nej, vent lidt. Prøv lige at lægge en sten på et af hullerne. Ja. Og give noget ud af her hullerne op. Vi snakker meget at blive enige om, at inden vi skal stoppe ned i jorden, så kan vi fandme nemt brænde den og lugte sådan noget. Ja, man vil ikke den der lugt til det. Og det er alle de løse sten, at det er til at lægge hen og stoppe for. Ja. Prøv at se, det er varmt så lige